Brandt er jo efterhånden ved at være en gammel virksomhed med 60 år på bagen efter, ikke? Er det ikke fra 72? Og vi startede med at male biler. Så voksede det jo op igennem tiden til industrilakering. Så gik vi over og lavede pulverlakering. Vi fik jo robotter på vores vådlakanlæg herude. Det gjorde vi i 2008, den første og den næste i 10. Og så har vi faktisk søgt lidt med lys og lygte med at få fundet nogle robotter til vores touch-up. Men nu ser det ud til, at vi er rigtig tæt på. Det vi laver er, at vi laver utrolig høj kvalitet i store mængder. Og der søger vi konstant ensartethed. Og det, selvom vi har nogle rigtig dygtige medarbejdere, så gør de ikke helt nøjagtigt det samme hver gang. Og det gør robotterne. Og det er, nu er vi startet med de her to, og vi har jo andre platforme, vi skal have nogle robotter implementeret på, fordi det er den vej, det skal gå. Robotter og digitalisering, det er vejen frem, tror vi på. Før vi fik robotterne, der stod der en mand og håndsprøjtede 24/7. Først så havde vi et konvojsystem, og så fik vi bygget et tolagsanlæg sammen med Georg Hansen, hvor vi satte GEMA-anlæg op, så vi kunne køre tolagsopbygning. Så sidenhen så har vi så fået monteret de her to robotter. Vi har vores Mimic kørende, som optager vores bevægelser, når vi står og maler, og så replikerer den faktisk selve vores bevægelser over på robotarmen. Robotternes primære opgave, det er at touche op der, hvor selve anlægget ikke kan nå ind. Så det vil sige, at robotterne kommer rundt om hjørnerne og ind i kanterne, der hvor vi beder dem om at komme ind. Robotterne er ligesom for at afløse os, fordi vi har nogle simple opgaver her, som kunne afløses af robotter. Jamen, vi får forbindelse til robotten, så liner vi pistolen op, så vi kan track vores egne bevægelser. Og så laver vi vores eget bevægelse på møblet, som vi vil male, og så trykker vi faktisk bare, at robotten skal gøre præcis det samme, som vi lige har gjort. Men robotten, den registrerer hver start på møblerne, så vi kører bare programmet igen og igen. Her i opstarten har det kun været hovedsageligt mig og en anden lakerer, der har arbejdet med Mimic og robotterne. Men hovedsageligt så skal alle lakerer i firmaet lære, hvordan de bruger systemet. Det vi har med at gøre i baggrunden her, det er en Universal Robot, Cobot, der kan arbejde sammen med andre mennesker. Det er lavet i samarbejde med Norbo og Georg Hansen. Det der med, at man tager håndværkeren, sætter ham til at male den allerførste sofa, og så kopierer robotten det en til en. Så lige så snart han har lavet den første, så laver den de næste 100 eller 10. Så man behøver faktisk ikke at have særlig stor batch, før det kan betale sig at sætte en malerrobot i gang på den måde. Og så kræver den ikke en stor uddannelse for at kunne benytte sig af robotten. Man kan faktisk som malerne i det her tilfælde, de er rigtig dygtige til deres håndværk. Så det er håndværkeren, vi har brug for til at programmere, og ikke en programmør, der skal lære håndværket. Blandt andet har vi installeret 2 Universal Robots sammen med Norbo Robotic programmeringsenhed på vores GEMA pulverbox. Og det er for at få frigjort noget manpower og få en ensartet høj kvalitet på de forskellige emner. Det er enkelt for operatøren at lave et program på line track, mens linjen producerer, uanset om det skifter emne eller ej. Vi har en integreret løsning på GEMA Light Gitter og kan lave fuldstændig ensartet kvalitet fra gang til gang. Vi har taget den sprøjtepistol, som de normalt bruger, og gjort sådan, at de kan programmere robotten fuldstændig, som de plejer at gøre. Det vil sige, de trigger malingen, når den skal trigges. De bruger, så at sige, fuldstændig det, som de normalt vil gøre. Så har vi lavet et meget, meget nemt brugerinterface. Så det vil sige, at brugeren overhovedet ikke skal tænke på at stoppe robotten og bruge en teach pendant eller bruge andre ting, som man normalt vil gøre i et robotsystem. De har simpelthen fået en brugerinterface, som har meget få interaktionsmuligheder. Det vil sige, at man kan optage, man kan sætte i gang, og man kan sikre, at det er så let som muligt at bruge for dem, for dem som ikke er vant til at arbejde med robotter til hverdag.